Hej og velkommen til Bilhus Allerød. Mit navn er Kim, og jeg er indehaver af forretningen. Vi er en familieejet virksomhed gennem 3 generationer, og jeg er anden generation, har overtaget forretningen efter mine forældre. 3. generation er nu også med i forretningen. Vi er autoriseret Volkswagen, Skoda, Seat, Cupra og Volkswagen Erhverv Servicepartner. Vores forretning er desuden også autoriseret elbilsværksted, og derfor er vi på forkant med udviklingen inden for elbiler. Men sådan har det ikke altid været. Vi har rødder tilbage til 1987, men prøv at se med her. Det var i 1987, at hele eventyret startede. Kai og Tove Olsen købte forretningen og startede med salg og service af Ford. De havde også deres søn Kim med, som startede som servicerådgiver. I starten af 90'erne var Volkswagen og Audi i rivende udvikling, blandt andet med salget af den populære Golf, hvilket Kai og Tove havde fået øje på. Derfor udskiftede de mærket i deres forretning fra Ford til Volkswagen og Audi, dette som både servicepartner og forhandler. Dog som underforhandler til Poulsen og Hansen i Hillerød, som ligeledes var servicepartner og forhandler til Volkswagen og Audi. I 2003 kom generationsskiftet, og Kim og hans bedre halvdel Annie købte butikken. I 2007 løsrev de sig fra den gamle aftale som underleverandør til Hillerød og startede som selvstændig VV servicepartner. Der gik ikke mere end 3 måneder før Bilhuset også var Skoda servicepartner, og et lille år efter kom Seat også til. I 2010 kom 3. generation til, nemlig Kim og Annies ældste datter, Camilla. Camilla startede som mekanikerlærling, ligesom sin far i tidernes morgen også havde gjort. Her så de hurtigt det store potentiale i deres datter, og igennem de sidste 10 år har Camilla både tilegnet sig en mekanikeruddannelse, en reservedelsuddannelse, samt og ikke mindst en uddannelse som servicerådgiver. I 2017 kom der igen nye krav til servicepartnerne. Dette i forhold til det voksende elbilsmarked. Annie og Kim vil gerne være med helt fremme i udviklingen og investerede i uddannelse til medarbejderne samt det nødvendige værktøj. I 2018 kom anden del af 3. generation til, nemlig deres yngste datter Stine. Hun startede i butikken som økonomielev i fodsporene af mor Annie, som er økonomichef i forretningen. Stines udvikling og flair for forretningsdrift kom hurtigt til syne, og i dag varetager Stine alt fra bogføring, indbookning af kunder, fakturering, markedsføring og meget mere. I 2019 kom der igen krav til Volkswagen servicepartner. Dette omkring Volkswagens erhvervsbiler. Igen blev der gjort store investeringer, så Bilhuset var klar til fremtidens erhvervsbiler. Bilhuset står nu med en nyrenoveret værksted, som kan håndtere de største af Volkswagens erhvervsbiler, uagtet højde og længde. Hvert år bliver vi fabrikscertificeret af importøren inden for Volkswagen, Skoda og Seat. Her sikres det, at der er styr på alle områder i virksomheden, herunder specialværktøj, vores arbejdsprocesser, markedsføring, reservedelslageret, om vores personale har det korrekte uddannelse og meget mere. Dette er med til at sikre den samme gode kvalitet samt en god oplevelse for vores kunder, når de besøger os. Bilhus Allerød har siden Kim og Annies overtagelse haft vokseværk, og flere nye medarbejdere er kommet til. Vi er i dag 24 medarbejdere fordelt på mekanisk værksted samt skadecenter. Vores medarbejdere har mange forskellige kompetencer, så du som kunde er sikret en behagelig og professionel rådgivning i alle aspekter omkring din bil. Bilhus Allerød har selvfølgelig også et topmoderne skadecenter, som vi også det sidste år har udvidet kapaciteten på. Sådan at du sikrer en hurtig reparation af din bil, når skaden er sket. Vi tilbyder selvfølgelig lånebil, mens din egen bil er til reparation, og vi har aftaler med de fleste forsikringsselskaber. Hos Bilhus Allerød reparerer og servicerer vi selvfølgelig alle bilmærker. Vi glæder os til at byde dig og din bil velkommen her hos os.